Så kommer der lige en lille kort video omkring udskiftning af pedaler. Det kan være pedaler på en gammel retrocykel som den her. Det kan være på en short john, på en long john, på en ladcykel, mountainbike, racercykel eller en ethjulecykel for eksempel. Det er samme princip hele vejen rundt. Og det gælder, at i venstre side af cyklen, der er der linksgevind. Og det vil sige, at der skal vi skrue med uret, når vi skal have pedalen af. Vi prøver. Jeg har selvfølgelig prøvet på den cykel her, pedalerne de er til at løsne, fordi det ville være pinligt at stå her og ikke kunne løsne. Så det burde ikke være noget problem. Vi drejer mod uret. Vi drejer med uret, når vi skal have pedalerne af. I venstre side af cyklen. Det gik meget nemt. Her kan vi se på den gamle pedal. Den har en meget smal flanks her, hvor gaffelnøglen den skal fæstne. Den her gaffelnøgle den er meget smal, så den passer der på. Det er en pedalnøgle. Normalvis så kan man godt bruge en almindelig 15'er. Den vil passe på det her. Og den kan sagtens være her på de nye pedaler, men det kan være lidt udfordrende på den gamle, som vi ser dem her. Den nye pedal, den skal have noget fedt. Den skal have masser af fedt. Så kan den også tages af igen om 30 år. Det vi lige skal være sikre på, det er, at det er den rigtige pedal, vi får fat i. De her pedaler, de er mærket med R og L for right og links. Og i cyklens venstre side, der skal vi selvfølgelig bruge den, der hedder links, altså venstre. Og her der drejer vi med ur, når vi skal have pedalen på. Pedalen er nu monteret og skal lige efterspændes, når vi får cyklen ned på jorden. I modsat side, der er det nøjagtigt det samme, men der er bare almindelig gevind, og det vil sige, at vi drejer mod uret, når vi løsner, og vi drejer med uret, når vi sætter pedalen på igen. Og husk fedt, for Guds skyld.